Jeg vil nu vise, hvordan man opretter et nyt projekt, når man skal starte et projekt i Inventor. Det er ret vigtigt, at man opretter den her projektmappe, hver gang man vil lave en ny del, eller ikke en ny del, et nyt produkt, så Inventor ved, hvor filerne, den skal bruge, ligger henne. For at oprette et nyt projekt, så kan man, hvis velkomstvinduet ellers er åbent, ligesom jeg har her, så kan man trykke direkte på projekt her. Skulle vinduet ikke være åbent, som det er nu, kan man også trykke herop. Vi vælger projekt, så kommer den her rude frem, hvor man kan se de forskellige projekter, der er lavet, og hvis man vil skifte mellem en af dem, man har, for eksempel hvis jeg arbejder med koblingsled, der klikker jeg bare på den, så ryger det lille flueben ned, og vi er i den mappe nu. Hvis vi skal starte på et helt nyt projekt, så trykker vi ny. Her skal vi være opmærksom på, at der er 2 indstillinger. I 14'eren, der er den øverste New Single User projekt. Det er den, man skal bruge normalt. Den nederste, det er New Valued eller Vault projekt, og det er, hvis man kører over en stor database. Det er typisk i store virksomheder, man har sådan noget, eller i virksomheder, man har sådan noget. Det bruger vi ikke her. I skal bare være opmærksom på, hvis I kører en udgave af Inventor, som er ældre, så er der byttet rundt på de 2. Vi skal sikre os, at vi er i New Single User projekt, og så trykker vi næste. Her kan vi indgive, hvad vi vil kalde vores projekt. Jeg kalder den koblingsled. 2, fordi jeg har en i forvejen. Så skal jeg vælge, hvor jeg vil gemme den henne. Så trykker jeg på den lille firkant herovre. Går ind på min computer og siger, hvor vil jeg gerne gemme den henne. I det tilfælde her, der vil jeg gerne gemme den på mit skrivebord. Jeg vil gerne have, at vi opretter en ny mappe til det. Den kalder jeg koblingsled 2. Nogle vil sikkert undre sig over, hvorfor jeg ikke bare skriver det her nede i det her felt. Det må vi ikke, fordi så kan Inventor ikke finde ud af det. Inventor skal selv skrive nede i det her felt. Når jeg klikker væk herfra, jeg har lavet mappen, men der står stadigvæk ny mappe hernede. Så er jeg nødt til at lige trykke væk fra og gå tilbage igen. Koblingsled 2, og nu er den selv skrevet. Så må jeg trykke OK. Så er alle indstillinger klar, og jeg trykker bare Finish. Som I kan se herude, så kom den nye koblingsled 2, og det sprang den selv op på. Så siger jeg Done, og nu er jeg klar til at gå i gang med mit projekt. Hvis vi kigger på i mappen Open, så vil vi kunne se, at vi er i mappen koblingsled 2, og mappen er tom, der er ingenting i, for vi har ikke lavet noget endnu. Men der ligger også en mappe, der hedder Old Version, og den skal I ikke spekulere på lige i første omgang. Det er en mappe, Inventor bruger, hvis man sådan vil gå tilbage i filerne senere. Det siger cancel her. Sådan laver I et nyt projekt, og vi er nu klar til at gå i gang med at lave selve projektet.